Mit overordnede emne er magt og medier, og jeg vil derfor gerne redegøre for medialisering som fænomen, herunder koblingen til personliggørelse af politik og spil. Derefter vil jeg så undersøge, om medialisering af politik har påvirket politikerne, hvor jeg også her vil inddrage nogle bilag som materiale og bevis på, hvilke kilder jeg har gjort brug af. Til sidst vil jeg så diskutere, hvilke fordele og ulemper medialisering kan have for det danske demokrati. Medialisering er et begreb, som byder på en bestemt proces, hvor samfundet bliver afhængig af medierne og deres logik. Dette skyldes, at politikerne kommunikerer igennem medierne til samfundet omvendt. Det er altså derfor medierne, der bringer nyhederne frem til samfundet omkring det sidste nye, der er sket inden for politik. Når der er snak om medialisering, er der også snak om personliggørelse af politik, og dette skyldes, at begge begreber hænger sammen, da man som politiker skal indordne sig mediernes logik. Man skal derfor som politiker kunne sætte sig ind i, hvad det er, at medierne er ude efter, og hvad medierne er opmærksomme på. Med personliggørelse af politikken forstås det også, at man som politiker kan få sine handlinger og holdninger til at fremstå personligt, især hvis man udtrykker sig på en måde, at man stiller sig selv i det lys, at man gør det, fordi at det er, hvad man selv ønsker, men ikke for, hvad andre ønsker sig. Personliggørelse afhænger altså alt efter, hvordan man formår at fremstå, både i medierne, men også i virkeligheden. På den måde er det også nemmere for samfundet at have troværdighed til politikerne og partiet. I forbindelse med personliggørelse af politikken spiller spin også en stor og vigtig rolle, i det at spin er et kommunikationsværktøj, som bliver brugt af rigtig mange politikere. Der er mange definitioner på, hvad spin er. For eksempel er der i mange sammenhænge tale om spindoktorer, som kan fungere som ansatte medierådgiver i et parti eller for en politiker. En spindoktor har til opgave at give den politiske historie den rigtige drejning. På den måde hjælper spindoktor med at sikre, at budskabet trænger igennem til offentligheden, sådan så det bliver mere fængende. På den måde bruges politisk kommunikation ikke til at fortælle, hvad man mener, men til at dække for det, man mener. Spin er derfor, når man gennem sin kommunikation ønsker at vildlede modtagerne ved at præge mediernes dagsorden, eller ved at sørge for, at en sag slet ikke bliver en del af mediernes dagsorden. Det handler altså om at give en historie en bestemt drejning, det som man også vil kalde for spin. Der er ingen tvivl om, at medialisering og spin skader demokratiet. På bilag 1 med overskriften "Velkommen til skandaldemokratiet" eller "Den totale gennemsigtighed" bliver skandalerne fremstillet som en politisk kultur, i det der bliver skabt flere og flere skandaler, end hvad der nogensinde har været før. Der bliver i bilaget diskuteret, hvis skyld det er, at det i dag er meget almindeligt med en masse skandaler. Og her kan det tydeligt ses, at både politikere, medier og borgere er med til at skabe en masse skandaler til sammen. Grunden til det er, at politikerne ønsker, at deres vælgere skal se dem som troværdige, og de skal derfor holde, hvad de lover. Men medierne har den indflydelse, at de godt vil skabe gode historier, som fanger så mange læsere som muligt. Medierne prøver derfor at sælge deres produkt og ligesom fange de emner, som er mest aktuelle. Og hvad vælgerne angår, så er det dem, der stiller krav til politikerne. Og det er også derfor, at man som vælger har mange forventninger til politikerne og deres parti. Et andet eksempel på, hvordan medialisering påvirker politikerne, er M-sagen, som kan findes på bilag 4 med overskrifterne "Mediernes rampelys giver ophold". Im og hendes mor er blevet udvist af Danmark, og efter Ims far i år 2012 døde,
Det er derefter kommet en del debat omkring det, at Em skal udvises af Danmark, da regeringen mener, at selvom den lille pige er opvokset i Danmark, er hun mere thailandsk end dansk. Det er danskerne ret så uenige om, og fordi hele Danmark demonstrerer og ønsker, at lovgivningen skal ændres, ændrer politikerne pludselig mening. Mange mener, at når man først har sagt A, kan man ikke sige B. Men eftersom at medierne har haft kæmpe påvirkning på samfundet, har politikerne pludselig gået ind og ændret deres mening. Det her er derfor et godt eksempel på, at politikerne ændrer drejning, fordi medierne går ind og påvirker befolkningen til at indse, at politikerne tager fejl omkring deres holdninger. Grundet den opbakningen fra det danske samfund fik Em Nielsen og hendes mor altså lov til at komme tilbage til Danmark. I bilaget bliver der også beskrevet, at politikerne pludselig står i kø for at hjælpe den lille pige, fordi den lille pige har skabt så stor debat og opmærksomhed, at hun er blevet et af mediernes såkaldte hit. Havde det ikke været for medialisering, havde danskerne ikke fået at vide, at Em skulle udvises fra det. Men på grund af den kommunikation mellem politikere, medier og borgere, er sagen om Em Nielsen gået hen og taget en kæmpe drejning. Det kan diskuteres, hvor godt og dårligt det er for det danske demokrati, at der findes medialisering. Fordelene kan være, at politikerne ligesom har mulighed for at kommunikere med deres vælgere igennem medierne, og det kan foregå på mange forskellige måder. Der kan kommunikeres via Facebook, Twitter, TV, netaviser og alle andre ting. Politikerne har på den måde lettere ved at fange deres vælgere, da de via sociale medier som Facebook og Twitter har mulighed for at ytre sig, uden at andre medier kan gå ind og udnytte det. Politikerne har derfor mulighed for at fremstille sig som et godt og troværdigt menneske, sådan så at vælgerne vil gå så langt og stole på den enkelte politiker og deres parti. Men selvfølgelig er det ikke altid så let, da medierne har den magt, at de kan gå ind og ændre vælgernes synspunkter på både politikere og deres partier. En af ulemperne ved, at der findes medialisering, er, at medierne har den magt, at de kan gå ind og styre, hvordan samfundet skal opfatte både politikere og de forskellige partier. Det er også her, at medierne går under navnet den fjerde statsmagt. Medierne har nemlig den mulighed, at de kan holde øje med det politiske system, og de kan derfor sikre sig, om demokratiet fungerer. Det er medierne, der bestemmer, hvad og hvem der skal holdes øje med, og det er derfor, at de har så meget magt, som de i virkeligheden har. Skulle det ske, at en politiker har udtalt sig om noget forkert, eller ikke har overholdt, hvad personen har lovet, kan medierne gå hen og bruge den udtalelse, og derfor på den måde hænge politikeren ud. I værste tilfælde kan medierne finde på at gå så langt, at de vil gøre alt for at skabe en historie eller skandale om en politiker. Det er netop på det tidspunkt et sådan lidt interessant emne. Dette kan fx være under et folketingsvalg, hvor medierne på den måde kan gå ind og påvirke samfundet til at tvivle på den enkelte politiker. Fandtes der ikke medialisering, havde samfundet ikke haft mulighed for at få at vide, hvad det er, der foregår i det danske demokrati. Politikerne havde heller ikke haft mulighed for at fange sig nogle vælgere, hvis medierne ikke eksisterede. Politikerne ville derfor heller ikke have haft mulighed for at komme ud med deres holdninger og relevante emner. Kommunikationen mellem borgere og politikere ville have manglet, fordi medierne ikke ville være der til at føre det videre ud til det danske samfund. Uden medierne havde borgerne været fortabt, fordi de ikke ville have mulighed for at kunne få at vide, hvad der skulle ske i Danmark, eller hvad der ville ske, på grund af den yderligere information, som medierne giver, at politikken vil mangle.